Her er Christian. Han har en god uddannelse, et godt job, en sød familie og sunde interesser. Christian er lidt genert og har derfor svært ved at møde andre mennesker. Her er Anne. Hun har også styr på karrieren og sjove venner og alt muligt andet. Anne hun går på rigtig mange dates, men hun møder aldrig nogen, som hun har helt vildt lyst til at se igen. Både Anne og Christian vil begge to gerne finde kærligheden, men de ved ikke rigtigt, hvordan de kommer videre. Det er som om, at alle de gode råd fra venner og familie ikke virker. Derfor har de oprettet en profil på fra1til2.dk. Her har de fundet et fortroligt forum, hvor de får og giver sparring til andre, der er i samme båd som dem. Christian går meget op i nærvær og vil gerne have og give feedback her nu. Derfor er han med i en cirkel sammen med 2 andre medlemmer. De mødes online hver onsdag kl. 8, præcis som hvis de gik til fodbold. Anna er mere en multitasker og altid på farten, og hendes kalender er aldrig forudsigelig. Derfor har hun valgt at være med i en klynge. Her kan hun skrive sammen med 2 andre medlemmer løbende over ugen. Fælles for Anna og Christian er, at de hver uge modtager et nyt spørgsmål fra 1til2.dk. Det kunne fx være, hvad er det bedste ved dit liv, sådan som det ser ud i dag? Når de har tænkt over et svar, uploader de det og vender det med de andre brugere fra deres cirkel eller klynge. Deres svar afføder altid en masse nye spørgsmål fra de andre brugere, og det hjælper dem til at se nye vinkler på deres problemstillinger. Om de tror på den eneste ene, eller om de overhovedet er klar til eller har lyst til en kæreste, det er de lige nu i gang med at finde ud af. En ting er dog sikkert. De er begge to blevet mere afklaret med, hvad de vil, hvorfor de vil det og hvordan de vil det. Vil du også være med? Så gå ind og opret en gratis profil allerede i dag på fra1til2.dk. Her kan du også finde mere information om, hvordan siden virker. Har du andre spørgsmål, kan du altid kontakte os. Vi glæder os til at møde dig.